Hvem vinder denne duel? Bliver det Hjalte, der med sin højde kan få et godt overblik over banen? Eller bliver det Tjelle, der med sine små, korte ben kan snige sig rundt? Altså, det hele det sejler. Jeg synes, det virker, som om banen er meget større. Ja, den virker lidt stor, den her bane lige pludselig. Er du klar, Tjelle? Jeg er klar. Husk nu, at taberen skal skydes i røven. Det er nemlig rigtigt. Taberen skal skydes i rumpetten. Hvem rammer bedst med de skæve briller? Lad os se. Fem skud fra Tjelle her, der alle sammen flyver helt ved siden af. Jeg kan overhovedet ikke se dig. Tjelle sniger sig ind som en ninja. Tydeligt at se, han har svært ved at orientere sig, og han må nærmest læne sig op af forhindringen. Drengene er nu meget tæt på hinanden, og ikke i nærheden af at ramme. Hvem må vinde første runde? Au, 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 au. Fuck! Er du okay? Du rammer min finger. Du rammer min aftrækkerfinger og den her. Kan du se den? Jeg kan godt lige se den. Ej, hvor gør det nas. Han er en dræber. 1-0 til Tjelle. Det kan altså være sidste og afgørende runde, hvis Tjelle får ramt på Hjalte endnu en gang. Spændende. Okay, Tjelle, nu må du ikke ramme mig, fordi så har du vundet, og jeg skal så meget nakke dig i røven. Ja, der står 1-0, så lad os se. Ja, hvem skal ende med at blive skudt i numsen? Hjalte kommer i hvert fald godt afsted, men skyder igen helt skævt forbi Tjelle. Det er som om Tjelle har luret, hvordan man skal skyde, trods de mærkelige briller. Skal han løbe med sejren? Ej, så ramte du mig igen. Ja. Dammit, så har du vundet. Yes! Pis! Lo, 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 lo. Lo, lo. Woo! Da, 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 da. I am the king of the world! Rambo! Endnu en overlegen sejr til Action Tjelle, og han formår altså at snige sig ind på Hjalte, som intet kan stille op og igen må se sig besejret. Nu venter den super nederen konsekvens. Vil du ikke lade være med at skyde mere? Jo, du har jo vundet. Helt sikkert. Sådan. Du skal skydes i numsen, og derfor har vi denne her. Og den skal sættes på din numse, og så skal jeg skyde dig i numsen. Lad os få det overstået. Badab, og du får et skud. Et skud. Hvis du rammer forbi, så er det bare surt for dig. Hold da op. Ta-da! Det er ikke verdens fedeste dag for Hjalte. Han skal nu skydes lige i røven af Tjelle. Af for den. Er du klar? Nej, jeg, seriøst, jeg gider ikke det her, Tjelle. Det er virkelig ubehageligt. Åh, er det bedre at gå ned i knæ, når jeg skyder, eller er det bedre at stå op? Kom nu, Tjelle. Ja, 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 ja. Rolig nu. Ja, ja. 3, 2, 1. Hvad laver du? Jamen, jeg havde glemt at slå sikringen fra. Nu er den slået fra. Ej, shit, man. Lige i røven. Au, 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 au. Hold nu kæft, man. Hvor gjorde det nas? Altså. Hold kæft, man. Ej, det er den bedste dag i mit liv. Hold nu kæft, man. Skal vi tage en til? Nej, lad være. Okay. Rainbow. Rainbow, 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 man. Jeg er så militær. Ultra. Når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.